Her ses vores GUI, som vises på en touchskærm og køres på en Raspberry Pi 5. Her er vores tabel over tilfredshedsundersøgelsen i databasen. I kolonnerne ses de 3 forskellige slags data: meget tilfreds, neutral og ikke tilfreds. Vi har slettet data fra disse kolonner for at lave en demonstration, når der indsættes nye data. Nu prøver vi at trykke på tilfreds på skærmen. Vi får et tak for din feedback, hvilket også virker som en sikkerhed imod spamtryk. På PC'en har vi nu skiftet til vores broker, som dataen kører igennem, inden den når databasen. Vi trykker en gang på hver mulighed. På databasen kan vi nu efter en opdatering af tabellen se, at dataen er kommet ind i kolonnerne. På hjemmesiden har vi en oversigt over de forskellige butikker, men nu kigger vi på butik A, da det er den, vi lige har brugt. Dataen vises herinde i en bargraf, og det ser ud til at være korrekt. Nu prøver vi at trykke på nogle af mulighederne igen, og vi behøver ikke genlæse siden, da den selv opdaterer hver 5. sekund. På forsiden kan vi også gå til menuen Signal støjforhold, hvor vi kan se signalstyrken fra Raspberry Pi 5, som også er butik A eller GUI, til Access Point 1 og 2. En lille beskrivelse fremgår under målingerne for brugervenlighed. -17 og -18 dBm er fantastisk. Det kan faktisk næsten ikke blive bedre, og derfor fremgår beskrivelsen perfekt. Under beskrivelsen vises de 5 seneste målinger, og da Raspberry Pi 5 er så tæt på begge access point, ændrer den sig ikke.